Den tidlige morgen, den 16. juli 1983, startede som alle andre morgener på den stille danske landet. En ung mand, bare 15 år gammel, var allerede vågen. Han begyndte sin cykeltur til en gård i nærheden, hvor han havde et sommerjob. Solen var lige begyndt at stå op og kastede et varmt skær over markerne. Da han nærmede sig Broby på Fyn, fangede noget usædvanligt hans øje på en mark, cirka 52 meter fra vejen. Et klart lys pulserede i det fjerne. Nysgerrig stoppede den unge mand sin cykel og gik tættere på for at undersøge. Objektet, nu tydeligt synligt, svævede lydløst over jorden. Det lignede 2 tallerkener sat sammen, der udsendte et blødt, hvidt lys. Drengen vurderede det til at være omkring 2 meter højt og lige så bredt. Han så fascineret til, mens en luge langsomt åbnede sig på siden af fartøjet. En følelse af ærefrygt og frygt skyllede over ham, da 5 små skikkelser kom ud af åbningen. De bevægede sig med en underlig ynde, deres bevægelser flydende og bevidste. Han anslog deres højde til at være omkring 1 meter, med store hoveder, brede brystkasser og korte ben. Deres hud så grågrøn ud i morgenlyset. Han kunne ikke se nogen tydelige ansigtstræk, men deres store hoveder så ud til at have spidse ører på siderne. 4 af væsnerne bevægede sig hurtigt væk fra fartøjet. De spredte sig ud over marken. Deres bevægelser syntes at have et formål. Den unge mand så til, gemt i det høje græs i markens kant, mens de bøjede sig ned og øsede håndfulde jord i beholdere, han ikke helt kunne se. Det 5. væsen forblev i nærheden af fartøjet. Det store hoved drejede, tilsyneladende observerede omgivelserne. Drengen, opmuntret af nysgerrighed, krøb tættere på. Han ville have et bedre kig på det mærkelige fartøj og dets besætning. Måske kunne han forstå deres formål i dette stille hjørne af Danmark. Da han bevægede sig, knækkede en kvist under hans fod. Lyden, dog svag, genlød i morgenstilheden. Væsenet, der stod i nærheden af fartøjet, vendte hovedet mod ham. Drengen frøs. Frygt greb ham for første gang. Han så, hvordan væsenet i nærheden af fartøjet kommunikerede med de andre på marken, selvom han ikke hørte noget. De 4 skikkelser stoppede straks deres arbejde og bevægede sig med overraskende hastighed tilbage mod fartøjet. De forsvandt indeni lige så hurtigt, som de var kommet ud. Lugen gled i. Det mystiske objekt steg lydløst op fra jorden og udsendte en susende, næsten brummende lyd. Det strålende hvide lys intensiveredes og blindede den unge mand. Et øjeblik. Han beskyttede sine øjne, og da han kunne se igen, var objektet væk. Det var forsvundet lige så hurtigt og lydløst, som det var kommet, og efterlod kun en svag fordybning i marken, hvor det havde svævet. Drengen, rystet, men begejstret over det, han havde set, klatrede tilbage på sin cykel og fortsatte sin rejse til gården. Han tøvede med at fortælle nogen om det, han havde set, af frygt for latterliggørelse og vantro. Han betroede sig dog til sin chef senere samme morgen. Hans chef, en praktisk mand, afviste historien som et produkt af drengens fantasi. Måneder senere deltog den unge mand i et foredrag om UFO-observationer. Begivenheden opmuntrede ham til endelig at dele sin historie. Han kontaktede den danske UFO-organisation, UFOS, og fortalte detaljeret om sin oplevelse. UFOS lyttede opmærksomt, fascineret af hans beretning. De videresendte hans rapport til SUFOI, den skandinaviske UFO-informationsorganisation, for yderligere undersøgelse. I maj 1983, næsten et år efter mødet, mødtes SUFOIs Aubenraa UFO-studiegruppe
med den unge mand og hans forældre. De dokumenterede omhyggeligt hans vidnesbyrd og bemærkede hans konsistens og oprigtighed. Han var i stand til at føre dem til det nøjagtige sted for mødet, en mark, der siden var blevet sået med korn, hvilket skjulte eventuelle fysiske beviser. På trods af manglen på fysiske beviser, var efterforskerne imponeret over den unge mands troværdighed. Selvom undersøgelsen fandt mindre uoverensstemmelser i drengens vidnesbyrd, såsom usikkerheder om kompasretninger og indledende beskrivelser af brændt græs, der senere blev afklaret som fladtrykt, udelukkede de i sidste ende et fupnummer. Den unge mands forældre bekræftede hans karakter og hævdede hans ærlighed og modenhed. Sufoy konkluderede, at sagen forblev uforklarlig. Brobyhændelsen står som en af de mest spændende UFO-observationer i Danmark. Nogle forskere spekulerer i, at det regnfulde vejr den morgen, atypisk for en dansk sommer, kan have spillet en rolle. Elektriske fænomener forbundet med sådan vejr er blevet knyttet til ændrede opfattelser. Andre peger på den mærkelige lyd, der udsendes af fartøjet, hvilket tyder på et muligt sansefænomen. På trods af løbende analyser og spekulationer forbliver Brobymødet et mysterium, en fængslende fortælling om et nært møde på en stille sommermorgen. Like og abonner for mere indhold.